Hvad har Steps ikke givet mig? Omgivet af lærere, som er sindssygt dygtige og talentfulde og inspirerende. Fra at se sådan her, var der bare en helt ny verden, der åbnede sig for mig. Den kunstneriske side vidste jeg slet ikke, at jeg havde sådan inde i mig selv. Og den har Steps virkelig sådan kunne trække frem i mig. Så selvfølgelig finder man frem til, hvem man er som danser, og hvad man også kan lide at lave. Men det kan jeg bare ikke forestille mig, at jeg ville kunne gøre, uden at få alt det Steps ikke med nu. What you probably remember was more like this. Man skal tage Steps dansuddannelse, hvis man har lyst til at fordybe sig i dansen. De undervisere, de vælger. Altså, man kan være en enormt dygtig danser selv, men Steps formår at finde nogle enormt dygtige undervisere. De ved sgu, hvad de snakker om. Thank you.